Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu sidder jeg og venter på Thomas, han er lige ude og henter Maria og Sofia, og så skal vi faktisk ned og træne i træningscenter i dag. Ja, I hørte rigtigt, vi skal ned og træne nu, men det er et andet sted, end hvor vi gik sidste gang. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Ja, vi trænger virkelig meget til at få rørt os, og det er ikke bare nok at gå en tur. Det har jeg også fundet ud af. Det kræver altså, at man lige får pulsen op og få dyrket noget motion, især i min alder, hvor jeg er 51 år. Men jeg har faktisk begyndt at dyrke yoga hver morgen, og det er kun 10 minutter, men det giver mig så meget. Og jeg håber meget med tiden at kunne udvide min yoga, så det bliver til en halv time, og måske endda undervise jer yoga, fordi det er noget, der giver mig rigtig, rigtig meget. En anden ting, jeg gerne vil snakke med jer om, det er min rastløshed for tiden. Jeg ved ikke, om det er noget med overgangsalderen at gøre, men jeg er virkelig begyndt at blive rastløs. Altså kede mig at være rastløs, og jeg ved ikke, om det er tid til at komme ud og arbejde lidt som tandplejer, og så få nogle kollegaer. Altså jeg føler, jeg keder mig lidt, og jeg har altså arbejdet hjemmefra i mange år. Jeg er meget taknemmelig over mit job. I må endelig ikke misforstå mig. Meget taknemmelig for at kunne leve af at være YouTuber, men det kan bare være en dag om ugen, man arbejder som tandplejer, eller komme ud blandt andre mennesker. Jeg bare begynder at overveje det lidt, fordi jeg synes bare, jeg er i en fase, hvor jeg synes, at det bliver lidt kedeligt og trivielt. Og så er det tid til at finde ud af noget, der kan inspirere en og give en den der energi, der gør, at man får det sindssygeste drive. Og lige nu har jeg ikke noget drive. Jeg synes, jeg er doven, og jeg keder mig, og jeg ved også godt, at vi er meget i en venteposition, fordi, ja, I kan se flytkasser bagved. Vi skal flytte om lidt, og det er bare sådan, men jeg vil sige, inden vi pakkede for, at vi skulle flytte, der havde jeg det også sådan. Det har stået på i hvert fald et halvt år til et år nu, hvor jeg føler lidt, at jeg har brug for noget nyt. Kender ikke det? Jeg har brug for, at der skal ske noget. Ja, jeg har lyst til at rejse jorden rundt. Det er der sikkert mange andre end mig, der har lyst til at rejse jorden rundt. Ja, men der er mange ting, der lige skal gå op i en høj enhed, hvis jeg lige skulle kunne rejse jorden rundt. Men jeg kan virkelig mærke, at det gør mig lidt trist, fordi jeg er en meget taknemmelig person, og jeg er så taknemmelig over vores følgere, og jeg kan leve af ved YouTuber, og jeg altid ønsker mig at arbejde hjemmefra, og selv kunne styre min tid. Og det vil jeg også stadigvæk. Jeg vil stadigvæk lave videoer til jer, for det er det, jeg elsker. Jeg elsker at lave underholdning. Og jeg tror på, at jeg er sat på den her jord for at gøre en forskel, og give inspiration, og forhåbentlig noget positivt til andre mennesker hver dag. Eller når jeg nu laver videoer, men det gør jeg jo næsten hver dag. Eller også gør min mand. Så det vil jeg helt klart også blive ved med. Men jeg kan godt overveje at gå ud og tage et job en gang om ugen. Altså et andet slags job end YouTuber. For det er også et arbejde at være YouTuber. Det er det. Men det kræver også noget selvdisciplin at lave videoer. Men det ser jeg ikke så meget som et arbejde, fordi jeg elsker det. Jeg har meget svært ved at opleve noget uden at vise jer søde følger, hvad jeg oplever. Men jeg føler mig lidt, som om jeg er lidt i en krise for tiden, du ved. Det lyder så dumt at sige, at man keder sig, når man er 51 år, og man har 6 døtre og 4 børnebørn. Folk vil tænke, hvordan kan du kede dig? Men jeg er virkelig i sådan en rastløs position, og jeg skammer mig lidt over det, fordi jeg har alt at være glad og taknemmelig for. Og det er jeg også, men jeg vil ønske mig, at Thomas havde et vennepar, vi kunne tage at spise med. Jeg vil ønske, at vi kunne rejse jorden rundt lige nu. Jeg vil ønske, ja, vi var så rige, vi bare lige kunne tage syd på en uge, og når vi så kom hjem, så kunne vi flytte. Der var så meget, jeg vil ønske lige nu, fordi den der venteposition, det er jeg virkelig ikke god til. Men som sagt har jeg også haft de følelser, inden vi besluttede, at vi skulle flytte, så det hjælper lidt at dyrke yoga, og jeg håber også, at det hjælper lidt at
komme ud nu og starte i et træningscenter. Både for mit eget velbefindende, men også at der sker lidt, og jeg kan mærke at gøre noget godt for mig selv, mens man også har tiden til det. Så udnytte det på en positiv måde, og så ja, komme ud og træne. Så nu vil vi i hvert fald melde os ind i et fitnesscenter og starter i dag. Og så må jeg også selv være åben for nye venskaber og bekendtskaber og sådan noget. Jeg synes, det er svært, især min alder. Og det er jo svært det der med at få kollegaer, fordi ja, det er jo det ensomme ved at være YouTuber. Det er, at alt foregår hjemmefra, og man ikke rigtig ses med nogen kollegaer. Og jeg elsker som sagt mit job, men jeg savner sgu nogle kollegaer. Jeg savner nogle veninder, jeg kan grine med, og ja, Thomas og jeg kan tage ud med et vennepar, hvor det ikke kun er vores egne børn. Vi elsker vores 6 børn for Gud, men det ved I. Vi er også rigtig meget sammen med vores egne børn. Men nogle gange har man også bare brug for at komme ud med et vennepar, eller få nogle andre oplevelser. Så, men altså, nu prøver jeg at træne et par gange om ugen, og inviterer os om, så er vi flyttet, og så får jeg travlt med at pakke ud i det nye hus, og det tager altid et par måneder, inden man lige kommer på plads. Og må så ikke vi tager en tur, køretur, ned igennem Europa til Frankrig, det tror jeg. Men i hvert fald, så gør jeg mig nogle overvejelser om jeg skal tage et job en gang om ugen, for at der skal ske lidt. Jeg er ikke typen, der kunne tænke mig at arbejde hver dag, for jeg nyder altså også min frihed. Men måske en gang om ugen, så man lige kom lidt ud, og man fik nogle søde kollegaer, for jeg føler mig faktisk lidt ensom ved at arbejde hjemmefra. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt. Og folk tænker tit måske med semikendte mennesker, de er da ikke ensomme, og det kan man faktisk godt være. Det er en svær alder, synes jeg, at sådan lige gå ud og skabe nye venskaber på. Men altså, jeg har jo sindssygt mange søde YouTube-kollegaer. Vi mødes jo også til Danmarks største meetup, som har været et par gange i City 2 og sådan noget. Men fordi man ser sine YouTube-kollegaer et par gange om året, det gør jo ikke, at man lige er best friends, og man lige kommer forbi til eftermiddagskaffe. Ja, så jeg savner bare, du ved, at man enten kunne være lidt tættere med sine YouTube-kollegaer, eller man gik ud og arbejde. Jeg har en god uddannelse som tandplejer, ikke? Altså, jeg kan jo gå ud og søge et job en gang om ugen, og også få brugt min uddannelse til noget. Jeg knoklede sgu med 4 børn på Københavns Universitet for at tage den uddannelse, ikke? Jeg synes faktisk, at jeg var en dygtig tandplejer, så det kan jeg overveje, men altså igen kun en gang om ugen, fordi ja, jeg har jo kæmpet for at skabe det her brand med Thomas, Sanneville Family. Og jeg synes også, at det er det, vi elsker allermest, at vi bliver ved med. Men hvis ikke der sker nogle ændringer i mit liv med nogle veninder eller venskaber, eller vi begynder at komme lidt mere ud med vores kollegaer, så vil jeg altså overveje måske at finde på noget en gang om ugen. Jeg er bare rastløs, og jeg føler bare, at der skal ske noget. Så, men nu håber jeg snart, at Thomas er kommet hjem. Eller kommer hjem, hedder det. Jeg har pakket min løbesko her. Kan I lige få lov at se min løbesko? Og så skal jeg lige lytte til noget, mens jeg løber på løbebåndet, så der er lige nogle øredutter med os. Jeg tror snart, at far kommer hjem. Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Det tror jeg, han gør. Ja, men hvis I har nogle gode råd til mig, så kan I skrive hernede. Det kan også være, det er noget med overgangsalderen at gøre, og man kommer sådan lidt i en krise, hvor man keder sig lidt og bliver rastløs, selvom man godt ved, at man skal være taknemmelig. Og ja, og det er jeg også inderst inde jo rigtig meget endda. Men skriv noget kommentar, hvis I har god råd til mig. God dag. Hej hej.